Tænk, hvis jeg vågnede op en morgen og var en superhelt. Så vil jeg gå ud og redde verden. Oh my god, jeg føler mig som sådan en rigtig superhelt. Jeg har aldrig været så frisk før. Jeg skal så meget ud og redde verden nu. Men jeg skal selvfølgelig have en superheltdrik på. Og det gør jeg selvfølgelig på en superhelt måde. Wow! Oh my god, se den her kappe. Wow! Wow! Hvis der kommer 2 tyveknægte, så kan jeg bare... Jeg kan også sparke mega højt op i luften. Og mine hænder, de er som sværd. Jeg kan bruge dem til at hakke tomater. Naja? Naja? Hvor er du? Naja! Naja? Naja? Ej, hvor fedt. Jeg er en usynlig superhelt. Oh my god, jeg er usynlig. Når jeg nu er superhelt, så kan jeg jo ikke gå i skole mere. Det næste jeg vil gøre, det er at gøre alle raske. Hutta hatta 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 hutta hatta. Jeg vil følge alle gamle damer sikkert over vejen. Det er vigtigt som en superhelt, at man får en god morgenmad. Man skal som superhelt redde mennesker og dyr. Nu vil jeg redde Mini for at skide på gulvet. Kom nu, Mini! Ja! Kom så, Mini! Woohoo! Efter en hård dag har jeg fortjent at slappe af, så jeg kan være klar til en ny, usynlig superheltdag i morgen. Naja! Hvorfor har du smidt din skoletaske ude i skraldespanden? Du kan godt gå ud og få den samlet op lige nu. Den der slikpind. Nej. Den kan du godt få ud af munden. Du skal ikke spise slik lige inden du skal til at sove, Naja. Ud! Hold. Så tager vi lige det her på. Du skal holde den, Naja. Ikke blink!